Hvordan laver du backflips? Altså. Lock the fuck in. Hold Vent. R i bund, og så er der en pil nede i bunden. Du skal pil nede i bunden. Nå, jo. Så er der altså alle mulige andre ting. Nej, jeg vidste ikke, der var så mange. Sindssygt. Jeg er stoppet med at streame. Ej, Per, det er du ikke. Sago Konge. Så du introen, Sago? Så du introen? Vi har lavet en sindssyg... Nå ja, det er det helt glemt at nævne. Vi har også lavet det her facecam om... Ja, jeg var inden fra start. Okay, Sago han var selvfølgelig inden fra start. Men jeg har også lavet det her. Ja, Det her. Den her ramme, den har jeg selv lavet. er vi klar til at starte? Ja, det synes jeg. Vi gør det. Ja. Kunne folk høre mig før? Ikke før nu. Okay, så tror jeg lige gennemgår igen, hvad det er, Ascent det byder på. Ja. Fall damage er højere, man bliver hurtigere sulten, de ting man samler op er ekstra tunge, der er ikke nogen flere på toppen, det er koldt om natten, det tager ekstra stamina at klatre, og man kan ikke revives, når man er død. Vi er altså nødt til at arbejde sammen. Let's go. Samarbejde. Samarbejde, venner. Det er det handler om. Samarbejde. Jonas, jeg bliver nødt til at gøre det her til en konkurrence. Jeg skal være mere oppe end Jonas. Oppe? Oppe hvad? Oppe hvorhen? Altså oppe, at være oppe, det er sådan at være, at det går godt for en. Nå. Hvem siger det? Lille Per. Skal jeg ikke tage den? Ja, på lidt flere. Nej, det var sjovt. Det var sjovt. Er du sindssygt. Jamen, altså, vi skal jo begge to overleve, så vi er nødt til at... Hvis en af os falder ned, vi er nødt til at genopleve hinanden, fordi... Jeg kom til at tage det her. Ja, det var en fejl. Det var fordi, at jeg lige skulle trykke ind på mit eget inventory. Vi er nødt til at samarbejde. Hvis en af os falder ned, så skal vi så komme ned og revive dem med det der first aid kit. Ja. Fordi vi kan ikke genopleve hinanden på toppen. Hvad med checkpoint-flaget, jeg har? Nej. Det virker ikke. Det ved jeg ikke. Men det når vi slet ikke til. Nå, så skal jeg bare smide den? Ja, smid den. Den får vi ikke brug for overhovedet. Sindssygt. Vi to, vi arbejder sammen her. Rete skriver, busy, held og lykke. Det er Jonas, du spiller med. Jamen prøv at se, det er det. Folk, de fejlagtigt tager, hvad hedder sådan noget? De tager fejl. De tager fucking fejl. De tager fucking fejl. Vi ses på Søndergaards live. Søndergaard hvem? Søndergaards live? Jeg kender ikke Søndergaard. Jeg kender en, der hedder Thomas Søndergaard. Nej, han hedder... Du skriver, vi ses på Søndergaards live. Lille Per. Nå, er det fordi, du bliver lidt så stor som Søndergaard, og han vil tage dig med? Er han stor, eller hvad? Han er Danmarks største streamer. Ja, vent og se. Jamen, lige nu er han. Nå, ja. Men han er også 20-startet, kan man sige. Det er rigtigt. Der er også to kufferter her. Der er også to kufferter deroppe, tror jeg. Okay. Hvad for en? Pizza. Der er 3 heroppe. Jeg er ikke sur på. Jamen, der er også tre her. Der er også tre her nu. Det er jo sindssygt, det her. Balloons. Fuck, hvor det OP, når vi spiller det her af den. Okay. Nej, jeg har 2 snack mix. Der er sgu også et æble herovre. Det har jeg selv valgt at kalde det. Herop, ikke? Jo, jeg kommer. Jeg tror sgu det er nærmest Stairway to Heaven, det her. Skal vi bare bede om? Jeg ved ikke helt, om vi skal gå venstre eller højre herover. Jeg skal i hvert fald lige have en lille museblæ op, inden vi går ud herfra. En museblæ. God plan. Jonas, god stream. Jeg synes virkelig, det er godt arbejde, I har gjort i dag. Det er så fedt. Glæder mig til Jonas
Megaton. Hvad betyder de der ton-ting? Jamen, altså subathon, det er sådan, hvor at, du laver en lang stream, hvor hver gang folk de supper, så forlænges streamen. Så det er sådan noget, det kan være i flere dage-agtigt. Nej. Jo. Så for hver sub, det giver måske, du ved, jeg tror i dit tilfælde skal hver sub måske give sådan 10 minutter ekstra, at du skal streame i. Hvordan starter man det? Jamen, så det er jo bare at starte en stream, og så bare sige, sætte det op med, at den skal have en timer for hver sub, der kommer. Shit, ned igen. Så er den ikke Op igen. Jeg er slet ikke sikker på, at det er vinklen, bro. Det er ikke vinklen. Nej, det tror jeg heller ikke. De bruger også stykker. Jeg tror, vi skal op der. Ja. Jamen, skal vi lave det i dag så bare? Nej, det skal vi ikke, bro. Nå, det skal planlægges og annonceres alt muligt, når man bliver større, du ved. Og så nogle, de siger Begathon, fordi man tækker om subs på det tidspunkt. Det er sjovt. Det er sjovt. Søndergaard, han har lavet en kæmpe subathon, han kaldte det Sønderthon. Der har han så, du ved, et max limit på, du ved. Det kunne max tage 14 dage, fordi han har lavet sådan et kæmpe stort hus til det også. Nå, men er man så vågen i 14 dage, eller hvad? Nej, så havde han en anden streamer til at have nattevagten, og så var han selv op og sove. Nå, okay. Ja. Fuck, hvor crazy. Jeg tror sgu ikke rigtig. Ja, og så... Skal vi prøve at se. Det kan godt være lidt svært at spore den vinkel her, hva'? Jeg tror, jeg har jo... Øj, nu er det nat. Oh, shit. På det vent. Jeg tror, jeg gør sådan her. Jeg har pitons. Ja. Sæt den piton her. Jeg hænger lige selv i den først. Så kravler vi videre. Ej, sætter sgu en mere. Det kommer til at... Ja. Det kan godt være, det virker lidt fjollet, men... Jeg tror, det er en god nok idé. Ja. Fordi der var også lige tilpas langt herover. Sådan der. Jeg er klar til at give dig en hånd, og der. Nice. Yes. Hvad med op her? Eller hvad? Ja, det tror jeg. Kom lige her, han har fået lidt varme. Så kan det godt, vi kan kravle direkte op her. Det ser ud til, at der er sådan noget træsko lige rundt om hjørnet. Men måske du har... Kom med det her op. Nej, bro. Hvad laver du? Jeg klarer den. Shit. Det var nøjeren. Men bro, skulle vi bare have været op der egentlig? Nej, herom lige rundt om hjørnet. Er du sikker? Ja, 100. Jeg kan se hele vejen op. Okay, men så skal jeg lige den anden vej rundt igen, det var før. Jeg så heldigvis pisseren fra før. Okay, måske bare glem det. Bare glem det, ja. Kom nu. Shit. Hvor er du henne? Jeg er nede eller hvad? Direkte? Ja, mere eller mindre. Wow, det er langt ned. Okay, fint nok. Det var rigtig spændende, det her. Lidt træls, jeg fik brugt 2 pitons, men nej, vi ikke skal bruge. Nej, men altså, bro. Jeg har dig. Ja, goddag. Har jeg mistet alt mit inventory? Ja, jeg har det af, men jeg tænkte, du ville ikke... Kom her, bro. Få noget varme. Ja. Så falder du skommen om lidt. Hvorhen reklamerer man for, at man holder subathon? På dine sociale medier. Jamen, der er bare ikke... Stream og sådan noget. Det er jo bare altså 80% kvinder, der følger mig fra Kærlighed på Kravene Venners konceptet. Du ved, de er fucking ligeglade med, at jeg sidder og nørder computer. Ja, men altså... Men det er jo så der, eller på din stream, men altså, du skal jo nok være lidt større, for at du holder det. Tror du det? Ja. Mange store streamere har ikke engang holdt det endnu. Men hvordan går du igennem de her uden at dø? Jeg var forbi dem. Der vil vi gerne op, jo. Det ved, om vi kan det. Jeg kan i hvert fald ikke komme derop. Så sender jeg en ræb ned til dig. Okay. Det er jeg sikker på, at jeg kan. Go BC. Go BC. Shit, det gik lige. Kvickly.
Er det nok? Lidt mere. Det er fint, tror jeg. Håber jeg. Da vi gemmer et ræb til senere, ja. Det var nice. Perfekt, mand. Så herud. Ja. Den her bane er noget nemmere end den, vi kæmpede med sidst, vi prøvede Er som du syvere. sindssygt? Det var jo fuldstændig hul i hovedet. Jeg tror, jeg skal have den, før jeg gennemsætter der. Skal han også snart have noget mad, kan jeg mærke? Kan jeg se? Jeg kan ikke mærke det. Der er noget mad der til dig. Jeg ved, kan man spise dem her bottom room? Ja, dem plejer jeg at spise. Nej, ikke svampene. Den Ikke her? svampene. Nej. Det tror jeg ikke. Nej, jeg ved det ikke. Jeg mindes ikke at have gode oplevelser med svampe. Specielt i underlivet. Eller hvad? Det lyder behageligt. Det gælder hvad? Så du hvad? Det kunne godt lide en vej, det her hen var, men det er godt nok Lidt toget. langt ude, hvor vi ikke kan komme videre. Men altså, man kan jo godt holde Sobaton nu, du ved, og så bare gå i seng, hvis der ikke kommer flere, du ved. Så er alt jo bare ligesom normalt. Der er vel ikke nogen, der tænker, at det var en fiasko. Nej, der er ikke nogen, der tænker, der havde jeg forventet mere af det. Nej, du ved. Men så skal man jo også, du skal også have planlagt nogle ting og nogle gæster og nogle forskellige ting, sådan, som gør, at folk de gerne vil holde det i live. Okay. Og måske også nogle sub-goals, du ved. Hvis jeg rammer 100 subs, så gør vi det her. Hvis jeg rammer 150 subs, så gør vi det her. Så drikker jeg te, eller tis fra en tekop, for eksempel. Det synes jeg er lidt ulækkert. Ja, men det var bare et eksempel. Det er ikke fordi, jeg har lyst til at drikke tis fra en tekop. Hvis du får 500 subs, så er det bare en turbofluen-tatovering. Ja. Hvor gik du hen? Hvor på den her, eller hvad? Jeg kan herom igen. Hvordan fanden kan du fare vildt, hvis jeg får det afstand? Det er helt sygt. Der var et blad i vejen. Jeg forstår, han lige lavede op. Kan jeg slet ikke. Det er ikke. Fuck. Jeg er gerne vil op på den her. Jeg ved, man kan det. Det tror jeg godt, du Det kan. er det, der var tanken. Men jeg havde lige Skal håbet, jeg at du lige stod i booste sprækken, dig? der Jeg lige lavede skal energi op. booste dig. Det må du gerne. Altså, jeg bruger alt for meget energi lige nu. Shit. Jeg prøver simpelthen ikke at komme derop alligevel. Kan jeg ikke. Du skal nok booste mig. Kan du stille dig her, hva'? Og så bare hoppe oven på dit hoved, så skal du hoppe. Det gør du ikke. Kom nu lidt. Nej, Hvad mener du? Jeg kan godt. ja, den er der ikke. Kan du det? Ja, det er jeg sikker på. Jeg har selvfølgelig ikke noget ræb. Jeg kan stoppe til dig, hvis der er. Shift. Øj. Jeg har dig. Nice. Jeg skulle nok ikke have brugt de der 2 pitons, der han var. Jo, nej, altså man kan jo altid være bagklog. Jamen det er det. Kan man stå herhen? Det kan man godt. Herhen, bro. Hvad der larmer sådan der med dig? Det er trafikken. Der er en, der har sådan noget pops and bangs. Det kan godt være en vej. Har du den? Ja. Nice. Du havde den kun, jeg kom. Det var for Ja, det. ja. Det var spændende. Tror du, man kan komme derop? Nej, det kan vi sgu ikke. Der er ingenting. Det kan vi nemlig ikke. Det er det, der er lidt udfordring. Klip til, da du sagde, den er noget nemmere, den her. Ja. Indtil Ja, det er tændt. Det var lige da jeg sagde det, det blev svært. Ja. Wow, shit. Lad os lige gå ned og finde noget mad nu, for den er godt nok kritisk. Altså, det tager jo halvdelen af min energi, det er jo, jeg er sulten. Hvis jeg nu kan få mad til at komme derop på den der, vi snakkede om før, så jeg kan sådan væbe noget til dig. Ja. Hej bro, jeg har sgu da en fucking energidrik, altså. Kom, tilbage igen. Kom. Walter, kom min bror. Nå, men hvad med jer, chatten? Har I haft en sindssyg lørdag? Eller har det bare været regnværs Danmark om igen? Så er det jo godt, jeg gik live, så I havde noget godt at kigge på. Altså, this is backside.
Backside by Busy. Bro, det her det er overhovedet ikke vejen. Nå, Før jeg brugte min ikke på det. Jeg finder regler for dig alligevel. Nå, men jeg tror godt, jeg kan kravle op til din hånd. Nå ja. Nummer her. Det kan jeg sgu ikke. Sick. Ui. Er der ikke? Så skal vi kunne stå på noget af det der. Ja, den er smal. Hvis man havde en chain launcher, ikke? Det havde været lækkert. Kan du booste mig op på broen? Lad os gøre det. Prøver vi. Ej, fuck. Nej, det kan man overhovedet ikke. Hvem er over på... Ja, okay, ja. Her kan man her ikke stå. Det er noget lort. Ej, men så liv der, hvad fuck? Er det bare at droppe den sgu vinkel? savligt. Ja, men der er jo ikke noget herovre at stå for. Vi kan ikke lave noget herovre alligevel. Det er i hvert fald ikke enkelt, det der. Altså, Vi må bro, venstre og jeg er blive ude til i venstre. Jeg er ude, ja. Altså, det kan vi godt. Lad os prøve det. Så må vi sgu længere til venstre, end vi prøvede før. Ja. Ellers så er vi worst case, så er vi nødt til at starte forfra. Fuck, det er ærgerligt, hvis jeg tog pitons et lortested også. Ja, men det var jo nødvendigt på det tidspunkt jo. Ja, det var ikke til at vide. Ja, men kom da. Nu er det nat. Det er perfekt. Ja, lige hvem mangler. Jeg synes også, det blev lidt varmt. Teknik Morten Charlemagns Rete solgt maling. Og så er der Jonas, han har pisset ned i Viborg. Okay. Eller det har stået nede i Stænger i Viborg i hvert fald. Jamen, man kalder det faktisk også for Vandborg. Gør man det? Ja. Men jeg synes, det lød sjovt. Ja. Var det sjovt. Men jeg tænker, når vi lige har gennemført Ascent 7, Og det var der, vi var før. jeg krammer lige lidt dig. Jamen, kan vi det på... Ja, det kan vi godt. Nej, eller hvad? Kan vi Ja, det? jo, den gik lige lidt ned. Ja. Ja, den går ned. Nu går den op igen. Men vi kan faktisk godt holde ud sådan her. Ellers så gør jeg det sådan her. Fuck det. Det er godt nok. Ja, den var helt... Jeg tror du, vi kan Så komme skulle vi have været herovre, hvis det var. Og der er jo ikke noget derovre. Hvorover? Nej, det er ikke noget, nej. Det var der, vi kom fra før. Det var der, vi satte de der fucking pissons op. Hvorfor kan vi op deroppe egentlig? Jeg tror ikke, der var nogen vinkler overhovedet. Jeg faldt ned, og så sagde du, der ikke var nogen vinkel. Der kan ikke være en vinkel oppe. Wow. Snakkede vi ikke om at komme mere til venstre? Jo, men det... Altså, hvordan fuck gør vi det? Det er jo derovre, bro. Måske er vi bare kommet for højt op til at kunne... Vi har bare brugt vores remedier forkert lige nu. Ja, og sult og jeg ved ikke hvad vi kæmper med. Ja, det føler sig, at står halvdelen lidt. Kan du komme med herop? Hey, der er en kuffert der, bro! I er alt for sultne. Ja, vi er i hvert fald... En ballon og en energidrik. Altså, det er jeg jo ikke sur på. Hov. Det er jeg ikke sur på, bro. En energidrik. Nej. Her. Tag den noget varmt. Ja, tak. Jeg er sgu bange for, at jeg elsker jer. Ved du hvad, Holm? Vi elsker os dig, det er jeg sikker på. Nå. Der går nok... Altså, det kunne jeg kun lide. Og det kan du slet ikke, eller hvad? Oh. Thanks to a little help from my friends. Kritisk, den her. Ja, det er du vild, mand. Jeg har 70% sult. Har jeg også. Ej, fuck, den der lanterne. Vi må se, om vi kan komme den her vej med de her kun. Jeg har kun Petersons. Jeg kan kun lige hoppe. Hvor den kommer aldrig ud til. Nå, ved du hvad vi gør? Vi starter forfra, bro. Okay. Ja, det gør vi sgu. Nå, venner. Det gik.
dårligt. Nu kan jeg selvfølgelig ikke join igen, kan jeg det? Det er selvfølgelig lidt ærgerligt. Invite mig lige igen, bror. Lidt. Det regner alt for Nej. nej. Start, føler jeg. Ja, meget. Hvad havde Holm her? Jeg troede, skulle have noget koneaften i aften. Ja, men man kan vel ikke holde sig fra sine andre koner. Altså Okay. også. Så. Ja, jeg var med. Øhm. Om 3 minutter, der kommer der en ny bane jo faktisk. Okay, så det er sidste chance i den her. Det er sidste chance i den. Der var en rope cannon, det var ret nice jo. Der er også en trompet. Jeg kan lige smide den i din task. Og ikke trompeten. Nej, flæren. Ja, det må du gøre. Tak. Men vi er enige om, at vi skal prøve at starte helt over til venstre nu. Og så se om der lige er sådan en lille... Nej, det ser bare dumt ud over til venstre. Ja, det gør det altså. Jeg tror bare, nu har vi fået en rope cannon og sådan noget. Ja, Hvis vi nu havde haft den rope cannon, da vi stod ovenpå der, hvor du prøvede at bounce mig op til at nå broen, så havde det set helt anderledes ud. okay. Så det er derover vi skal. Ja, det tror jeg altså. For Ja, ja. der brugte vi 2 pærer, så kunne komme videre alligevel. Men jeg ved bare ikke rigtig med Jeg den tror sgu, bro det er der. vinklerne. For vi kan vel ikke være 2 på broen uanset. Nej, men vi kan godt være en af gangen så. Jo, men der er jo kun en af os, der kan komme op på broen. Så, Ja, men bare en af gangen. okay. Hvis vi har en rope cannon, bro, så kan man godt tage et ræb den ene, så ræb Nå, ja. Og man kan jo sige, nu ved vi, hvor vi skal hen, du ved. Så nu har vi jo nok lidt mere energi. Ja. Der var et ræb, for eksempel. Det skal vi fandme lige bruge. En pitton, ja tak. En flare, ja tak. Noget airplane food, det skal vi fandme også bare bruge. Sportstræk, den fyrer det med sammen. Fuck. Nej. Hvad laver du? Jeg kommer altså til at bruge lidt ekstra energi, fordi den var lige fyret alt min energi. Vil du have en ballon i tasken? En enkelt ballon, eller hvad? Ja. Jeg har faktisk ikke plads til den. Jeg har allerede en ballon i. Okay. Men når jeg lige har brugt nogle af de ting her, så vil jeg gerne have den i. Ja. Er det vejen, det der? Nej, det er det sgu ikke. Jeg tror mere på det her. Det er sådan lige med at finde de små trin. Ja. Det var der, vi var før. Og der brugte jeg en energidrik for at klatre op. Men det tror jeg ikke er nødvendigt nu, når vi har så meget... Nej, det er ikke sikkert nemlig. Men du vil op her, ikke? Jo, jeg kan prøve, for jeg har en pitton, hvis det går galt. Og du kan også prøve først, ja. Er det ikke bare lige her? Kan man ikke stå her? Jo. Giv du mig en hånd, hvis der er. Ja. Jeg skal bruge en hånd i hvert fald. Holy shit. Ja, tak. Og nu har vi jo både en rope cannon og alt muligt. Så her, den her strækning kan vi godt tage nu, jo. Ja, ikke? Det må vi fucking kunne. Det kan jeg ikke. Så der en pitton her, bro. Nej. Det har jeg gjort. Men fanden kunne jeg klatre så lidt. Så ja, nu skal der en rope cannon. Så det vi har ved siden af broen. Kan vi ikke nå den så?
Jo, Det kan vi godt, det kan vi godt, det kan vi godt. Kan vi Vi det? kan fandme godt hoppe ud til den der. Ja. Ja. Ja, ja. Så tager vi lige den. Og så lige en af gangen her. Ja. Så står jeg lige her, og så skal jeg måske... Jeg løber over på den anden side her. Bare sig til, når du er derovre, eller jeg kan begynde. Hallo? Okay. Jeg har nu. De ben går ned i broen. Du synes også, jeg står mærkeligt. Det er du nok nødt til at få løst, inden du giver dig til at lave det hop herover i hvert fald. Jamen, jeg kan ikke hoppe. Så jeg tror lige, jeg prøver at klatre her. Jeg klatre lidt. Ja, klatre lidt. Så klatre lidt ud til siden måske. Jeg tror, dit ene ben sidder fast under. Ja, sådan der, ja. Så ned på broen igen måske. Eller også, ja. Eller det kan også, at du bare skal op derover, så kommer jeg derover. Den er grov. Den er grov. Kan jeg sgu Ja, ikke. der er den. Jeg kommer. Jeg kan ikke løbe. Fuck. Jeg var helt så for energi. Der ikke. Jo, det må sgu være en vinkel. Ej, vent. Nå, jeg vil bare have givet os noget lanterne først. Nå, ja, det skulle man nok have taget imod. Bro, man kan stå heroppe. Okay, catwalk. Okay, vent, jeg skal lige tilbage igen. Fuck. Har jeg fyldt noget lanterne til os her? Ja. Men kan vi der komme falder noget her. derop? Tror du ikke det? Det skal vi kunne. Man kan fandme gå her. Ja, man kan sgu så. Nice. Ja, en af gangen her, tror jeg. Bare kom. Ja. Ja, se nu der. Men nu flasker det så. Nu er jeg lige skulle lade lidt. Men lige deroppe. Og det er også en dum måde at gøre det på, selvfølgelig. Bare op her, er det ikke det? Jo, der. Jeg tror sgu næsten, jeg er nødt til at bruge ballonen. Nej. Aldrig skudt. Sehr godt. Tror du derop? Jeg tænkte bare lige at løbe lidt henad, for at jeg kan finde en kuffert. Okay. Så kigger jeg lige herop. Det får jeg sgu nok ikke noget ud af. Nej, fuck. Nej, jeg kommer til at launch. Der er kufferter her, ja. Ja. Jeg har jo lanternen, hvis han er varme. Ja, det er godt. Der må ikke komme en handy. Ja, der er også en trappe op herinde. Der er spærre. Jeg er meget tæt på at dø. Skynd dig herhen, bro. Jeg er ved at dø af kulde. Hvor er du hen? Lige her. Nice. Dejligt, var. Ja, sgu dejligt. Så skal vi ned og have bær hernede. Det var fint. Ja. Og bær lige her. Der er god bær. Der er 4. Du kan bare spise de sidste 3. Er du sikker? Ja. Bro, det her det er kæmpe vinkler. Ja. Det var et godt træk. Sådan en genoplevningssvamp der. Ikke Den dårligt. skulle falde ned. Må ikke komme en handy som der inde. Det er jo nemlig sagtens. Herom, ja. Er du sikker? Ja. Ja, kæmpe vejen der.
Hold kæft, det er smukt. Det var altså første bane på Ascent 7 her, bro. Ja, men prøv, jeg tror, vi kan klare den på under en time. Det tror jeg ikke. Altså første bane. Oh shit. Ja, du er lidt utålmodig. Nej, men det var fordi han kravlede videre. Det var planen. En cure all, den er jo fandme ikke dum. Jeg smider slikkepinden. Mindre du vil have den. Jeg har ikke plads. Jeg har bandage, en flare og en ballon hedder Der er det. en backpack der jo. Nå ja. Må ikke komme ind handy den. Jeg skal bare få spist af de bær her nu. Og varm den på bålet, ikke? Jo. Kan man varme en slikkepind? En flere mere? Ja, det kan du også godt. Jamen, vi har vel ikke brug for Flere 3. mere her. Det har vi vel ikke brug for. Nå, har du en også allerede? Ja. Okay, fint. Den her ene ballon, den tror jeg altså ikke, der er den plads værd. Hvis der havde været 3 balloner, så havde jeg sgu taget det alle. Jamen, jeg har 2. Men, Eller har jeg en? jeg tror, du har en ballon. Husk at tage den der, ja. Kunne man varme slikkepinden? Ja. Okay, den er mærkelig, det map her. Jeg har aldrig prøvet, hvor man starter med. Special. Jeg har aldrig prøvet, hvor man starter med at gå opad. Ej, det er sgu helt specielt for den her. Men skal vi virkelig starte med at gå op i det er den løgn. lille røg? Bro, det er løgn. Hvad laver du? Men det blæser fandme nu. Jamen, er du sikker på, at vi skal derop i røgen? Nej, slet ikke. Men jeg tror, det er fint. Okay. Jeg tror også, det er fint, bro. Jeg tror altså, det er et bug. Det tror jeg også, der. Husk at passe på de der springer i luften af forskellige afarter. Ja, jeg er jo ikke Holm. Nej, det er ikke det. Han er sgu mine rødder. Mine rydder, når han... Lad os bare komme op i det her, så ud af det igen. Ja. Men det er et eller andet med, at det forsvinder, når det blæser. Ja, det gør det også. Ja, det er rigtigt. Det er den svamp, der gør det. Den med det... Ej, bro. Fuck, de er over det hele, de svampe der. Ja, nu blæser det også. Kom her nu. Oh. Oj, shit, jeg blæser væk. Jeg blæser sgu væk, bro. Nej. Er du helt færdig, eller hvad? Ja, jeg overlever. Men jeg er lige et stykke nede. Jeg ved ikke, om du kommer ned til mig, og så tager vi den sammen herfra. Jo. Hvordan? Du må komme her. Hvor, kan du se den ting her? Nej, jeg er til højre for dig, eller til højre for gaden. Jeg er her. Du er der. Jeg kan godt se dig. Ja. Men jeg står et rigtig dumt sted. Kan du ikke bare komme herned? Ja, Jo. perfekt. Perfekt. Prøv lige vent. Nej. Men det er fordi, jeg tænkte, hvis vi skulle overleve det her. Er du meget forgiftet? Nej, det forsvinder jo. Men det... Jeg tænkte, vi skal bare lige... Shit. Okay, det er lidt spændende her. Kan vi komme ned det på... kunne jeg lige. Ej, shit, det blæser nu. Hvor fanden blev du af? Jeg er helt nede nu. Okay. Helt nede ved roden af træet her. Ja. Okay, det var rigtig dumt, det her. Var det det? Nej, det er okay nu. Høj, den er god. Bro, fuck.
Jeg skal have den her. Den skal jeg have. Det var sgu sådan der. Jeg skal have den grill her, hvis jeg nu finder en mandrake. Bro, kan du tage den termen måske? Jo da. Får vi brug for den? Det er den, der er svamp. Ja. Jeg skal have en hånd her, tror jeg. Nej, det gik. Jeg er Skyder den virkelig, her gift. jeg er virkelig Sådan der, low. her. Jeg har Ja, det fryser også om natten her, bro. 5-6% liv lige nu. Har jeg noget i backpack? Det er ikke ret meget. Jeg har sgu ikke engang noget. En kuffert derovre også, bro. Oh. Skal vi have den, eller hvad? Det gør vi fandme. Ja. Kunne være, den var nice. Øj, shit, nej, det er løgn. Det er løgn. Holy shit. Jeg dør. Ej, bro, nu fryser vi. Jeg dør nu. Ikke? Hvor er du? Ej, kom med her nu. Kom her, du er oppe i giften, bro. Fuck, nej. Fuck. Bisse havde healing-drik i sin taske. Ja. Og det kunne godt være, hun skulle have brugt den. Men vi skulle bare ikke være faldet ned til at starte med, tror jeg. Ved han også? Jeg må sgu se i øjnene, bro. Vi er ikke gode nok til det. Nej, men jeg tror bare, at vi skulle bare ikke være faldet ned der til at starte med. Så tror jeg, den har været der. Nej, det er rigtigt. Det var jo totalt tilfældigt. Men nu er det et nyt map, ny dag, Det er rigtigt. nyt flystyrt. Nu flystyrt. 9/7. Get the badge in. Rope cannon. Det er nice. En rope cannon mere. Okay, fortæl dem. Hvor er det hele der? Det Der er er fedt. flere lantern. Det er en rød kuffert, det der. Ja, men det det ville ikke fandme. være dumt at bruge energi på. Der er også en hvid kuffert Men der. de røde kufferter har der. sådan noget chain launcher og sådan noget. Det er det, de har i sig, de røde kufferter. Altså, jeg kan se 3 Chain kufferter i launcher og alt. pitons. Nu skal vi ikke bare gøre det. Jo, det er vi nødt til, fordi de har fandme gode ting i sig. Might komme en handy som dagene af. Ja, det er det jo. Britisk, det er lidt, du ved, den sådan... Ligesom du ved, når man snakker jysk i Danmark. Synes du det? Jeg synes, når du siger det på den måde der i hvert fald. Ej, der har jeg altid haft sådan... American. Du ved, jeg synes, de er meget sådan bundskidte. Britisk, det er jo sådan pænt og stilrent. Jeg er enig. Det er sådan meget royalt at høre på. Ja, Jeg er ja. også enig med dig. Men jeg synes også, de der roadmen... Der er også et eller andet sådan noget gay-grineren over det. Det er det. Har du set Top Dog på, jeg tror det er Netflix? Mm. Jeg tror der er 3 sæsoner eller sådan noget. Ikke så meget. Hvad? Shit. En ballon. En Også hvad? en slikkepind. Nej, kom ind han lige. Men jeg synes, jeg så 2 hvide heroppe. Var der 3 kufferter her, eller var der bare de 2 heroppe? Ja, der var en her. Her. Ej, hvor er du uheldig. Fik du en Der er en blære, puder og... Men du er nødt til selv... Hallo? Kan du høre mig? Tog du en slikkepind, der var deroppe? Kan du høre mig? Det er fandme Hallo? sjovt, den gør det der. Jonas? 2 sek. Hallo? Sådan der, hallo? Kan du høre mig? Kan du høre mig nu? Hallo? Så du pisse på mig? Jonas? Hallo? Nå. Kan du høre mig nu? Ja? Fedt. Kan du tage noget af det der? Jeg har en flare nemlig. Nå, ja. Der var en slikkepind heroppe også, bro. Jeg har taget den. Okay, perfekt, så har vi en hver.
Du havde taget den syg på, for det ikke? Jo, der Alt var godt. faktisk, det var en slikkepind og et checkpoint flag. Jamen, genialt. Det var faktisk lidt noget lort. Ej, det ved jeg ikke. Vi har da fået nogle gode ting her. Ja, det er god nok ting. Det kunne bare have været meget bedre. Det kunne have været en chain launcher og sådan noget. Ja, Den ja. har sådan nogle ting, der er gode til at klatre med. Det viste sig så bare at være en slikkepind, det var lidt uheldigt. Vil du ned eller op her venstre? Tror du ikke, den fortsætter hen? Vi kan... Nej, det gør den ikke, ser det ud så. Satans. Nej, det gør den sgu ikke. Det Ja, var det er godt, det. man ikke brugte tid på det. Men jeg tror næsten, de der pinde, de må jo vise vej nærmest. Der er i hvert fald noget mad derovre. Ja. Holy shit. Jeg tror ikke, der er noget script med at pengene viser vej. Nej, det var en... Bare overtro jo. Nej, nej, nej. Ja, det kan man også sagt have. Hvis du liv, Lidt. Men lidt har også ret. Eller... det er også ret. Eller det skal du så ikke. Var det den her vej, du mener, var? Mhm. Der er en busk med bær. Ja. Hvis vi kommer op til den, så vil det være nice. Er den ikke lige herovre? Hvad er lige her? Eller hvad? Var det der? Ja, der. Åh, vi kan det. Hov. Nice. Der kan bare få spærre. Mm. Der er sgu 5 på. Der er jo ikke et øje tørt. Hvad fanden med? Det var lidt dumt af mig, det der. Nej. Shit. Det var næsten for tidligt. Ja, der er bær derovre til højre også. Ja, det her det ligner meget sådan en trappe var. Jeg vil ikke have forstået, det ikke slet ikke svarer sig. Holy fuck. Jeg bilder mig ind. Ja. Det er nice. Det er bare small steps. Det er bare gur. Den er ved at være grov for mig. Og så er det ikke koldt, hva'? Ja, det er godt nok tidligt, der er blevet koldt, i forhold til at forken ikke var rised endnu. Jamen, jeg tror det er fordi, at vi... Jeg tror, at forken kommer an på, hvor højt vi er klatret. Ja, det er nok rigtigt. Jeg kan ikke komme op. Skal vi have lidt lanterne, eller hvad? Jeg får Øh, klatret ud her, selvfølgelig. En lidt lanterne ville nok heller ikke være en dum idé lige om lidt. nej. Det trækker den lidt. Jeg tror, jeg er nødt til at bruge den nu. Jeg har ingenting tilbage næsten. Kan du komme her og bruge den? Jeg kan ikke komme derop. Kan du ikke det? Jeg er ret sikker på, at jeg ikke kan. Så skal jeg have en Kom ned hånd. til dig så. Shit. Ej, bro, nu mister jeg liv. Det skal du ikke. Ja, jeg dør nu. Holy fuck. Shit. Har du noget healing? Nej. Er en slikkepind? Den healer mig ikke. Nej, det... Men den kan få mig godt humør. Ja, det... Kan du bilde mig Og ind. gør mig søvnig lige bagefter. Godt nok kritisk om at skulle miste liv der. Ej, nej. Fuck. Det der, når man bare lige fyrede ned i sin energi. Sådan en bugt hop. Ja. Hov, der er en kuffert herovre. Hov, du. Der var sgu en band-aid. Let's Fuck, go. hvor nice. Skal du bruge den der? Jeg ved ikke, om du vil have den der. Yes, Hvor meget sir. ekstra energi har du? Ingen. Nu har jeg Nå, så, fint, så er men det jeg også havde ikke før. Tror Nå, du, men vi der skal er noget have- derovre? Det der. Det ved jeg ikke.
kommer helt an på, hvordan man kan komme videre herfra. Det kan godt være, det er lige spændende nok. Det er det. Det er det. Det skal vi ikke. Vi skal have noget varme nu. Jeg var på sidste ting. Jeg tror ikke, vi skal op deroppe bag dig. Det tror jeg faktisk, vi skal. Oh. Ja. De små trin her. Hvis Hele du vejen de op. er små. Det er de. Det er de, bro. Så er de heroppe. Okay. Så her på jeg står. Ja. Silleben hele vejen, du. Ja da. Det fortsætter bare. Det kører bare derude. Nu er sgu noget bedre det her. Ja, den sidste bane, vi havde kørende. Lad nu Ej, nu skal vi passe på, Ja, hvad lad nu være. ja, det er virkelig. Det var Fuck, virkelig. man, jeg kan ikke Ja. slippe. Så står vi her. Det er unødvendigt. Står vi her, kan ikke komme videre nu. Jeg ved, om vi kan komme op her. That's the question. Det kan vi godt. Du skal måske have en lille hånd. Jeg har også heddet en slikkepind, hvis det er. Ja, det kan du også. Det tror jeg er bedre. Ja, gør det. Perfekt. Nu bliver du træt, så pas på, at du ikke falder om og falder ned. Hvor kritisk er den? Det går nok indtil videre. Ja, det er fint. Jeg skal nok lige have nogle hænder hister her. Det får du sgu. Jamen, du er da Hvor der er så en syg. kuffert her. Hov. Mangler du liv? Ja, lidt. Jeg har 3 rope cannons nu. Der er også nogle bær hernede, bro. Nice. Og der er et enkelt bær. Det kan du sgu på. Her. Jeg kaster den så. Jeg Der greb er også en kuffert hernede, bro. Den henter jeg så lige. Ja, der er 5 lidt forskellige godter her. Jeg følger den her. Og så ved jeg ikke, kan du passe til den her? Hvad er det, en energidrik? Ja, bare kom med den. Ja. Nice. Nice. Så bare op herovre. Bag Yes. kufferten. Der er sgu en trappe mere. Dem siger jeg ikke noget om. Hvad? Dem siger jeg ikke noget om, de trapper her. Nej. Ikke sige noget om det. 100 det er en blinkgyde. Lur mig om det her, ikke? Det er sgu svært ikke at give et lille kompliment her, det er jeg nødt til at sige. Ja, den er godt designet, den bane her. Nej, nu får vi det op. Åh Er ja. noget herhen? Bær? Jeg tager en med ned til dig også. Tak skal du have. Hvor der er en kuffert der også? Hold nu. Det er jo helt paradis, vi render rundt i. Hvad tror du Hvad den næste så bliver? Den næste bane, tror du det? Jeg håber ikke, det er det der Tropical igen. Ej, det var Roots sidste gang. Ja, eller Roots. Jeg tror næsten, jeg håber på en Tropical i stedet for. Rigtigt. Der er en pitton og noget heal med og sådan lidt. Men jeg dropper den her ballon. Jeg er nødt til at få den her pitton med. Jeg ved ikke, om du mangler noget healing. Nej, I'm good. Men prøv at, der er ren vej nu. Ja, værsgo. Ren var jeg food i.
Parkour. Nice. Det er da godt nok, det her. Det er ikke. Jeg får satan. Okay, anti-rope. Smed du den? Ja. Har du en? Nej, jeg har ikke en. Har du ikke en flere? Jamen, jeg står lidt og flytter med, om det ikke er okay, at du bare har en. Jo. Fordi at... hvor meget ekstra energi har du? Halv. Du har skåret plads. Kan du ikke lige... Du får lige min skumfidus i din taske. Men det var da bare helt i orden. Ja. Okay, what the fuck? Mushroom Paradise. Hold da magle. Efter det jeg griller med her, jeg mangler lidt mad. Det er da helt vildt, det er da et helt nyt map, det her, lige ved at sige. Hold nu op. Man må næsten tro. Men jeg er bange for, at vi ikke rigtig kan undgå at skal nedad. Ja, det er også sådan, kan man... Tror du det der... Ej, der er sådan en kuffert deroppe, der er fucking god. En der man mister liv af at tage. Ja, men den kommer vi ikke lige op til. Nej. Så skal måske den, der... Ja, vi skal nedad, bro. Det skal. Ja. Men spørgsmålet om vi skal tage den vejen, der går derhen. Kunne måske godt. Hvordan kan jeg blive væk så hurtigt? Nå, okay. Det skulle jeg ikke. Nu er det allerede koldt. Er det ikke koldt for dig, eller var det bare mine fingre, der frøs? Jo, det er fordi det er natural. Åh. Vi varmer lige hinanden her. Er der? Vi kan ikke så sætte os sammen, vi gør lige nu. Aha! Så er du den klar. Ja, det tænker jeg, det var en god idé. Hvad med medicinal root? Er det noget, jeg lige skal... Ja, men det kan være mandrake. Hvad betyder det? Det er sådan en, der råber og får dig til at falde i søvn. Ej, blå svamp, bro. What? Det har aldrig set før. Skal jeg spise den? Bro, en blå svamp. Skal jeg spise den, Det eller er en kæmpe stor blå svamp, jo. hvordan kommer man ned af den her uden at slå sig? Nå, den. Den her, bro. Ja. Hvad tror Det du, har den aldrig gør? set før. Har du hoppet på den Det endnu? var sgu ikke. Nej. Den er bare ligesom den anden. Nej, men der fryser, eller hvad? Nej, det er en fedt nat. What the fuck? Ej, bro, pas på. Og der gik lidt legeplads i den, gør ikke så godt. Ah, men det er også vigtigt at opleve Det er rigtigt. den smukke natur, det her. Jeg er ved at dø af Ja, frost. det er lidt gift her. Også lidt gift her. Er du ved at dø af frost? Ja. Også det. Ja, Sorry. det Så er var okay. en backpack ud der. Men man er lidt forgiftet her også. Vi skal lige... Prøv at se, om vi kan omgå det lidt. Skru den der. Den er i luften. Også dem her. Jo. Ja. Jeg formår det hele, bro. Ja, Hvis du bare komme ind i det her, så ud af det igen. jeg har 25% HP. Det er også cirka der jeg er. Der er en kuffert herovre. Ja. Og to, jeg så derinde mere. Hvad fanden var det, jeg så? Var det noget nice i den? Ja. Der er i hvert fald, så vi kan gå i stykker og så blive lavet igen. Der er også en bandage, hvis Det er du skal fedt. bruge det. Jeg er ved at dø. Jeg er ved Skal jeg ikke ved at dø. Jeg spiser den her medicinal root. Jeg gør det. Okay, godt. Alt godt. Bare tage lanternen frem. Også jeg er også ved at dø. Jeg har en centimeter tilbage. Ej, nu blæser det også. Åh. Ind til siden her, bro. Hvad står vi i læ? Ryser du stadig? Ja. Det er let. Sådan der. Det er fint. Vi skal finde vej op her, jo. Ja. Så der kunne gå op der, jo.
Oppe i Kom ikke det? den store lyserøde sky. Ja, men man kan jo nok bare ikke helt undgå det. Det er det, jeg tænker. Ja, men nu har vi været igennem. Det gør vi lige skal. Så skal der ikke være brug for mere, der de tager vores stamina lige nu. Ja. Nu forsvinder forgiftningen også fra mig. Og posten er væk. Ja, tak. Jo. Er det en vinkel, eller hvad? Ja. Nej, det er det ikke. Nej. Det kunne det godt være. Det kunne det godt være. Det blæser. Lige. Ja, men det kunne godt være en vinkel. Hvordan kan det være, du... Jeg har 2 pitons. Jeg har en energidrik. Ja, men jeg tror sgu da næsten, der er for langt op til en energidrik, for du skal klatre først jo. Ja. Så sætter en piton her. Så lader jeg lige op. Så kan vi komme op, det er jeg sikker på. Yes. Det kan vi også. Nice. Roadhouse. Ja, så er der Jo. noget trappe her henagtigt. Hvad fanden er det for en sky, det der? Den er helt hvid. Jeg tror, det er det samme. Jeg tror bare, det er lidt koldere bug. Det kan godt være. Ligesom den svamp der. Ja. Jeg kan lide det. Men de har vel heller ikke mulighed for at opdatere eller rette bugs. Du ved, Nej, altså banen er bare random genereret, ja. Ja. Og det gør den jo hver dag, så jeg tror også, at de render igennem den hver dag selv. Nej. Og er der nu, bliver der anmeldt et bug eller et eller andet, så er de sådan lidt, nå, men der kommer en ny ind i morgen. Ja, lige præcis. Shit, mand, der er lidt spændende her. Det kunne jeg lige. Shit. Okay. Der blæser også lidt. Vi vil gerne herop. What, kan du det, fordi det blæser sådan? Ej, jeg tog en energidrik. For helvede. Jeg har en plan her. Jeg har Ja. nogle de ræb her, hvor de skal bare bruges. Ja. Så har jeg altså en piton, hvis der er. Ja. Oj, shit. Den nåede jeg lige sætte op. Så har jeg en. Ja. Ja. Nice. Så heroppe. Jeg slipper nok ikke for at lige komme lidt tættere på den her sky. Det er fint for det. Læser det. Det blæser det nu. Det kan være, det hjælper lidt på det. Jeg føler lige hurtigt ræb her. Ja. Ej, what den bokker? Ej, den kommer. Nå hvad? Please? Ja, tak. Ja, perfekt. Pas på edderkoppen deroppe til venstre. Ja. Prøv at bestemme, så jeg kan bruge nogle ræb her. Her. Der er en vej der. Ja. Kan få den hen? Nice. Bare pas på, der er lige sådan en mine heroppe. Ja. Du skal også holde den med. Ja, lige for at tage det værste. Ja. Hvad han lige gør. Jeg synes, det er svært at se. Her er en måske. Ja. Altså, har du et almindeligt ræb? Nej. Nej. Jamen, jeg har de her jo. Fuck det, så må det være det. Jeg vil skøjte ned der. Ej, fuck det var... Okay, det var ikke meningen, at skulle derind. Okay, men det var fint. Ja, det er godt nok. Jo, det tror jeg, det er. Ja, det er perfekt. Det er perfekt. Hvor kravlede du hen? Modsatte side her. Åh. Ja. Har du Og der er en spillet... ski, altså, det er ikke fra det.
Har du prøvet at spille Mirror's Edge før til Xbox Ja. Playstation? Det var fucking fedt. Ja, det var sygt. Det var helt nye mechanics, man ikke havde set før. Ja, det var fuldstændig. Så lavede de en toer, det ved jeg ikke rigtig, hvad jeg synes om. Jeg tror ikke, jeg prøvede toeren. Nej, men det var skrald. Fuck. Nå. Purple? Hvad kan den? Altså, det var fint nok, tror jeg. Hvad med her? Okay, Kan vi det komme du helt godt op? spise. Det kan du godt spise. Ja, spis den der. Spis den lille af. Det Au. virkede ret længe. Ah, den er nice. Den giver dig boost energi. Hold da kæft. Ja. Jeg tror, du skal passe på, at det ikke blæser her nu. Jamen har det ikke Ja, lige, det er det du blæste så lige. Det Nej, blæser det nu. blæser nu. Pas på bomben. Ja. Cute. Jeg føler, at det er meget svært det nu. Det er jeg nødt til at sige. Ja, det er helt umuligt. Fuldstændig umuligt det nu. Ja, sindssygt. Blink, Jeg kan blink. aldrig se, hvordan det her nogensinde skal blive til noget. Nej, prøv, vi er så tæt på at dø. Blink, blink. For det vent. Jeg tror sgu, jeg har en enkelt her, bro. Ja. Hvad laver du? En anti-rope. Ah, Det er et anti-rope. kan du skyde den? Ja. Det er crazy. Anti-rope cannon, altså. Ja, okay. Sådan er jeg. Når du kommer op, så skal du lige passe på, for der er simpelthen sådan en luften tæt på. Gå Hvorhenne? herover, jeg er Boom. bedre. Der på væggen derovre. Ja. Ja. Ej, her, det er så tæt på at gå galt hele tiden. Burde man gå herop, eller hvad? Det kan jeg altså ikke vurdere. Vent, jeg skal have min skumpedus i min taske nu. Skal Ja, have fandme en alt for skumfidus. Den har du spist! Nå, var det din? Men bro! Okay, lad os bare komme herover. Ja, det kan vi sgu Kan vi det, bro? Er det ikke lidt langt? Jo, vi glider ned, hvis vi hopper. Fuck. Ah. Fuck. Nej. Det var noget rigtig juks, det der. At spise en slikkepind og ikke klatre med det samme, det skal man ikke. Fuck, mand. Om jeg kommer op, så kan jeg give dig en hånd måske. Ja. Den er fandme grov, den her. Nice. Ja tak. Sindssygt. Blå, kan man spise dem? Jeg har en. Jamen, var det ikke det samme som lilla? Nej, blå. Kan du varme mig lidt? Dine øjne er helt fucked. Oj. Ja, det er det godt nok. Kan du varme mig lidt? Ja. Men man skal ikke spise dem der så, eller hvad? Den virker fint nok på sulten, men man kan bare ikke rigtig se noget bagefter. Du vil ikke varme mig, eller hvad? Nå, du prøver har jeg. den tarmen med, eller hvad? Nej, den gik i udu. Nå, okay, fint. Men skal vi ikke bare komme op af? Jo. Kan vi det? Nej, det kan vi sgu Jeg skal nok bare ikke. lige varme lidt først. Fordi jeg er lidt kritisk. Jeg må sige, at dine øjne, de skinner helt vildt i dag. Tak, bro. Det er så vigtigt, at vi lige står sammen her. Er der nogle kloge hoveder, der kan svare på, om det hedder inde eller ude på badeværelset? Man kommer an på temperaturen. Altså, bro. Nej, ikke. Shit. Pas på her. Altså oprindeligt var det jo inde på badeværelset, fordi du stod udenfor. Hvorfor blæser jeg sådan? Holy shit. Det blæser nu, bro. Altså oprindeligt, der gik man jo ind på det lille das, fordi man stod udenfor. Var det ikke en hemmelighed først? Hemmelighed. Ja, det hed toilet i gamle dage. Hold. Det er rigtigt. Aldrig har jeg skidt så tyndt. Ikke på en hemmelighed i hvert fald. Det kan jeg prøve på kun en gammel dag. Altså vi bliver at glemme en vinkel, eller hvad? Er det vinkelen, det der? Nej, herovre. Der er lige en kuffert herovre i hvert fald. Kan vi spise de grønne? Det gør jeg. Det synes jeg var en god Kommer idé. godt. Hvad for? Okay, man prutter lidt, når det er. Holy shit. Så du det? Ja. Hvad så med explosive farts? Explosive. Jeg tror, jeg dør. Vi er næsten op. Nej, det skal du ikke. Vi er næsten op. Jamen, jeg er ved at dø af frost. Jeg er nødt til at spise en svamp her. Nej, ikke med kryds på. Du må aldrig spise svamp med kryds på.
Jeg var fucking... Jeg var... Du må ikke dø, bro. Jeg dør ikke. Bare rolig, jeg har den. Har jeg noget i tasken, jeg lige kan bruge Du til? er forgiftet noget, bro. Nej, jeg har den. Jeg er bare ved at blæse væk, og jeg er ved at dø af sult. Bare på toppen, bro, op til lejrbålet. Hvor meget energi har du tilbage? Ingen. Det har jeg heller ikke. Jeg har Nu er det ingen- ikke frostmær, det er ikke frostmær. Det er ikke frostmær. Fuck, det der kan jeg ikke engang. Jeg skal lige frosten til at gå væk. Glæder mig. Det er fint. Bro, det var andet map på Ascent 7 lige nu. Er det sygt nok? Skal nok lige tjekke chatten om lidt, gutter. Sygt, det bare spiser. Jeg har svaret det på med kommer badeværelset. Man går ind på badeværelset. Eller siger man ud på badeværelset, fordi jeg går jo lige ud og tisser. Men når du står udenfor, så siger du jo også, at jeg går lige ind og tisser. Altså, det hedder inde i stuen, ude i køkkenet, ude på badeværelset. Men hvorfor hedder det så en udestue? Jamen, fordi det er en stue, der er sådan halvt udenfor. Ja. Alpine, okay. Okay, den ser fucked ud. Jeg skal lige så spise de bær her. De grønne? Nå, men skal de ikke bare cookes? Cook. Jo, se, de godt spises. Skal du ikke have den? Jo, men jeg vil lige have den i tasken, tror jeg. Eller have et eller andet i tasken. Er du klar? Ja. Læs din chat og komme mig til undsætning. Jeg vil sige, man kan sige begge dele alt efter, om du er indenfor eller udenfor. Er du udenfor, tror, går du det ind på kommer af- toilettet. Men er du indenfor, så er det jo ud på badeværelset. Tror du ikke, det kommer af, at man førhen havde toilet og sådan noget udenfor? Jo, men der gik man jo stadig ind på det. Hold nu kæft, det dør jeg af det her. Så kom det herhen på. Det dør jeg af. Jeg dør nu. Kom her. Nej, bro, skal du ikke. Lad os varme os. Holy shit, jeg var ægte helt nede. V for Holm. Tjek din snapfyr drikker en bajs på din vegne. Jeg er glad for. Kom. Men jeg skal lige igennem det her. Hvad jeg kan sidde og snap. Det er sendt 7 dage. Det er sgu ikke for ret, Peggy. Nej. Ikke for sarte sjæl og folk med kussehår. Der er en kuffert der. Tager du den? Så Ja. tager jeg den herovre. Hvad fanden er det? Den er hvad? Men fanden er... Nå, jeg tabte den måske. Sindssygt. Det var bare et sådan kugt grønt bær. Jeg holder med busy, for nu har jeg vundet over Nico. Jamen, det er jeg glad for at høre. Altid glad for, at folk de vinder. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Vil I sige? Klarer du den? Ja. Ja. Jeg har. Hej. Så du snakker nu? Nej. Det er fandme ikke tid til. Vi er været fucking langt på Ascent 7 her, bro. Ja, Hvis hvad er vi kan det? gennemføre den her bane, så skal vi ikke bokse med frostmær. Hvis så er vi ved vulkanen og sådan noget. Jo. Ja, det er rigtigt. Og vulkanen, den synes jeg er mega easy. Eller ja, det synes jeg, det er den sværeste af dem alle, Blink. Ja, det er jo det. Øj, shit, det var tidligt. Nej, det kan godt gå. Der er et bær der. Ja. Også bare her, bro. Ja. Der var sådan et helt bærtræ. Hvor der en kuffert derhen. Det skal jeg fandme have. Det er jo bare med at blive stakket op på de gode ting.
synes, der er langt. Er det godt? Ja. En heatpack og en fortified milk. Nice. Den tager jeg lige med Nu kommer blæsten med igen. Skulle man nok have taget om natten. Det er heatpack. Nå, vi skal få nogle vej op et eller andet sted. Måske det der. Ja, eller også så bare lige herover. Ja. Ja, det tror jeg sgu okay. Jeg synes ikke, der plejer at være så langt hen til bjerget. Jo. Der er noget rigtig joks. Men heldigvis så blæser det ikke, når vi kommer op på bjerget. Ej, hvorfor ikke, når vi kommer ind i bjerget? Hvis du er på kanten af bjerget, så blæser det jo også. Ja. Ej, der er langt op, bro. Hvad mener du? Der er lava der. Mellemstykke, eller hvad? Ja, Hvad fanden? Der er flere det steder. må ikke godt være. Holy moly, det har jeg ikke set før. Har jeg det? Hvis man... Nej, det er også virkelig sjældent, at det er i den her snevejr. Men tror du, man kan svømme igennem lavaen og så komme direkte ind i vulkanen? Det kan man desværre ikke. Det er man sgu af. Jeg tror, vi fryser nu, fordi det er nat. Ja. Vi har jo kun hinanden at varme os på, bro. Det er vi nødt til at udnytte. Hvor er du sød. Kan vi ikke varme os på lavaen? Eller sådan tæt ved? Nej, det kan du godt, men du mister liv af det også. Nå. Hvor summeren der. Ja. Desværre. Kan vi videre på her? Nej, det hjælper sgu ikke. Det hjælper ikke engang at stå tæt på det. Nej, det gør det ikke. Jeg tror sgu, vi er nødt til at lige overveje at stå tæt sammen lige om lidt. Ja, det kunne godt være Jeg tror nu. ikke, det var en. Bare lad os stå tæt sammen lige herinde i... Det er ikke nok. Jeg tror sgu, vi bliver ramt af sneen her. Det er ikke så godt. Ej. Nej, nu falder jeg om. Jeg falder om. Jeg ved ikke, skal du smide din taske? Hvor? Ja. Shit, mand. Vi spiste os lige noget. Holy fuck. Nu så lige blive stående. Jeg skal fandme bruge varmebrætter lige nu. Virker det? Jeg synes ikke rigtigt, der skal noget. Ja, det gør. Prøv at se, den forsvinder. Nå, nu kommer det. Altså, Ja. kommer og forsvinder lidt. Går det ikke lige op? Jo, men hvis det bare gør det, så er vi også godt. Men vi kan jo ikke kravle rundt sådan her. Nej, det kan vi ikke lige nu, fordi det er nat, bro. Nå! Vi har ikke noget at varme os på, derfor er vi nødt til at gøre det. Det er kun fordi det er nat lige nu. Okay. Men vi snakker et andet sted hen, så vi ikke bliver fucked næste gang snøstormen kommer. Lad os komme herned. Herned, bro. Skynd dig lige hen til mig. Så bare snakker, mand. Jeg er ved at dø. Kom. Det er bare lidt chill herhen, så det ikke er natten her næsten. Ja. Vi har ikke en chance uden noget at varme os på, med så meget frost her. Nå, men tillykke med HB i dag. Vandt de? Ja, ryk op i 3. division. Nå, sindssygt. Jamen, prøv at det er pisregnet. Jeg troede, du var fanboy. Det er jeg også, men jeg har også et job ved siden af jo.
Altså, jeg kan jo ikke sidde og se andre spille, når jeg selv skal spille, jo. Nej, det er rigtigt. Så må man Prøv du prioritere. igen. Altså, de sidder jo heller ikke og kigger på, at jeg spiller, når de har kamp. Det ved jeg ikke, om de gør. Hvad er det eneste, de laver, når de tager på bænken? Det er bare lige at kigge. Det er Jonas, som foretager sig. Det er blevet dag nu. Det er perfekt. Sidder du og hammer bajer? Jeg åbnede din Faxikondi. Nå, Nej, bro, fuck. hvor skal du hen? Hvad ned? Nå, lad det endelig være med det. Det er løgn. Nice. Fuck, det er dejligt, at det er... Det er dag nu. Jeg kunne godt lige tænke mig en masse af spiselige. Ja, det kunne jeg også godt. Der er nogle færdige der, hvis der er. Ja. Ej, bro, væk. Ej, hvad mener du? Oh, holy shit. Hvis du lev. Ej, det er løgn. Fuck, mand. Hvad skete der? Jeg blev brændt. Ej. Mister du også liv så? Ja, det tog lige halvdelen af mit liv. Nej, altså... Nå, jo. Ja, lidt. Men ikke noget, vi ikke kan kurere. Nå, Ja, det kunne være det. det kurerer. Nej, nu får jeg vel lov Nu at skal jeg have bare videre nu, bro. Okay, ja. Ej, fuck de bær der. De har kostet for meget allerede nu. 100. Nice. En kuffert her, hvor der er ny healingsvarm. Perfekt. You win some, you lose some. Exactly. De er også nemmere at få fat i, de bær her. Ja. Du kan bare tage bærene herfra, hvis der er. Alle? Ja, jeg kan bare ud i træet herfra. Nå ja. Nej, hold nu. Ind. Herind. Ud og få et bær eller to, når den er snestorm over, så skal vi altså bare videre. Jamen, jeg er klar. Okay. Shit. Okay. Oj. Der er 2 kufferter herovre. Ja, tak. Ja, Det er fandme nice. Det var lidt spændende at hoppe det der. Som næsten var unødvendigt. Ja, men det skal også være lidt sejt. Det er rigtigt. Men kan vi komme En derover? band-aid og en ballon. Jeg ved ikke, om vi skal have den der first aid kit. Nej, vil du have first aid kittet? Nej. Jo, jeg kan godt tage den med. Sgu da ikke. Bare ved den. Det var også Hold da bare op, væk. det er smukt, det her, hva'? Helt vildt. Hvis vi lige klatrer op herinde, tror jeg. Hvis vi kan stå her, det kræver det, vi kan. Det kan vi. Okay. Ej, nej. Fuck. Fuck. Shit. Klar dem, bro. Ja. Perfekt. Tror jeg også lige, at jeg skal have mig en lille lur nu. Øj, chain launcher. Fuck, hvor Let's genialt. go. Der er en energidrik også, den er heller ikke dum. Hvorfor bliver jeg ikke træt efter den slikkepind der? Det ved jeg sgu ikke. Nå, det er fordi jeg kuggede den.
Okay, det vidste jeg faktisk ikke. Altså, det er det eneste, jeg har pillet ved. Angående slikkepinden. Så er det derfor. Det kan da kun være det. Godt være en enkelt, det her. Den er god. Ja, jeg føler, altså... Ej, ved du hvad, jeg tror, vi er så tæt på at tabe som noget, det kan. Ja, det er rigtig noget lort, det her. Ja, vi har ingenting eller noget som helst. Blink, blink. Jeg tror, det er bedre at komme op herude, når snestormen lige over. Ja. Så er sådan rimelig besværligt. Ja, det er jo bare walk in the park, det her. Eller nej, det er sygt besværlig vej, vi tager. Ja, det kunne ikke være værre. Nej. 2 kufferter her. Ja. Det skulle vi bare overhovedet ikke bruge. Nej, vi har jo ikke plads til noget af det. Fyr den der. Den her vil jeg fucking gerne have til, når det er nat. Jeg dropper den her ballon. Skal jeg tage den? Nå. Her. Nej. Når Herovre. popper den. Eller, ja. Derovre, deroppe. Ja. Hvis vi kommer op, så vil det være nice. Det kan vi godt. Shit. Jeg kan lige forsøge med, hvis der. Nice. Shit. Så har vi den der svamp lige på siden her. Hvis der. Mhm. Spørgsmålet om vi skal bruge den op af, eller om vi kan komme op der direkte. Jeg tror faktisk, vi kan komme op her. Kan vi ikke stå her? Ja, jo. Jeg skal lige lade lidt. Okay, nu skal jeg kun ind ad gangen. Det er ikke så godt. Det går. Skal vi komme op der? Ja. Jeg skal have en hånd, og der. Ja, tak. Wow, den er flot, den Herude der. måske. Ja. På Levant. Hvorfor er der Inden bjerg det her for der? nøjeren. Findes. Men hvorfor er der et træbjerg, eller hvad hedder det, jordbjerg der til højre? Det ved jeg ikke. Det kræver meget energi, bro. Det har jeg slet ikke. Jeg bliver nødt til at tage en energidrik. Jeg har en femtedel. Det gik kun lige. Hvorfor kan han ikke kravle på fucking energidrik? Det er fordi, du starter på... Du skal hoppe lidt ud på den. Du starter helt på kanten af den. Jamen, nu bliver jeg træt. Det her, det... Nej, det er ikke så godt. Nej, bro. Klarer du? Nej. Bare fortsæt. Damn, boys. Eller hvad? Jeg tror, vi overlever. Vi overlever, når det der brand forsvinder. Okay, I'm good. Eller hvad? I'm good nu? Ja. Okay. Lidt farligt for mig at være her. Ja, men jeg skal lige have noget bandage. Så kommer jeg. Okay. Ja, men jeg skynder mig. Hvorfor bliver jeg træt nu? What the actual? What? Nej. Jeg ved det ikke, det er ligesom om jeg bliver træt. Hvad? Hvad fanden er det for en lorteenergidrik? Hvad er det? Er det den der? Det er natberry. Holy shit. Jeg sover lige lidt. Ja, vi har den. Kom nu lidt.
I'm good, I'm good, I'm good, I'm good, I'm good, I'm good. Ja, det gør vi godt nok. Jeg ved sgu heller ikke, hvordan jeg lige skal komme væk herfra. Eller hvad? Nej, det er jo helt hul i hovedet, det der. Men spørgsmålet er, om du bare skal fortsætte uden mig? Jo, fordi jeg har hverken vinkel eller noget her. Så gerne. Kan vi lige få en U7 i chatten for de faldende soldater? Jeg skal nok have den her for os, bro. Jeg lover det. Godt, mand. Godt. Har du en flare? Nej. Fuck. Skal jeg ned og hente den? Nej, det skal du fandme ikke. Ja, det er røg så langt ned, du drømmer ikke om det. Du er nødt til at satse igen. Fuck. Altså, man kan jo sige, du når jo stadig toppen. Du bliver bare ikke hentet, hvis det er. Nej, det er jo det. Det vil man jo gerne. Fuck. Så. Shit. Og jeg er bare nødt til at komme op, inden det bliver nat igen nu. Ja, det er simpelthen den fornemmeste opgave. Bare fyre dig ud af, mand. Er det højt nok op, tror du? What? Det er det overhovedet. Det skal overhovedet ikke være der. Du er nødt til at guide mig lidt. Er det her? Ja. Længere op. Er det højt? Lidt ned. Lidt tilbage igen. Det var bare lige for... Nå, fuck det, det bliver sådan der. Perfekt. Wow, den flyver også op. Spændende. Ja. Shit. Ja, så over til din venstre. Over til højre der. Ja, se nu der. Nu er du næsten oppe på toppen. Ja, det er også vigtigt, at jeg kommer det inden det nat, for jeg har ikke noget at varme mig på, og du er her ikke, så jeg kan ikke varme mig på dig heller. Bare lige op, lige op. Skal jeg udenom det lort her? Nej, lige op. Det kan jeg sgu da ikke. Der. Nej. Shit. Ja. Skal jeg finde en flare, bro? Det skal vi. Men sygt, at du havde flaren. Også sygt, at du har haft en flare i hånden. Det er den eneste gang, det er ikke mig, der står på flaren. Jeg står... Ej, bro, jeg kan genopleve dig! Jeg kan genopleve dig! Nej! Jeg har fået en genoplevningsstatue! Okay, giv mig lige et sekund, så. Hurtigt. Ja, bare fyr den. Lidt stor, boys. Der er en taske der til dig, bro. Lige bag dig. Cool. Nej, hvor er det skørt. Ja, det er sygt, mand. Fuck, en clutch ting at finde. Ej, er der en flare? Ah, det er en blowgun. For helvede. Ej, hvor er du tærne, mand. Hvorfor er det koldt her? Fik jeg ikke lige frostbite? Jo, det gjorde jeg også, men det var fordi den skiftede. Skiftede bare om, det gør den nogle gange så. Ej, hvor er det guld. Ej, det er sindssygt. Det finder vi bare lige. Der er en kuffert der. Ja, 100. Vi kommer ingen vej uden. Der er en kuffert helt over til højre, og så er der ikke det? Højre? Det er der fandme. Helt over til venstre, undskyld. Nå. Der er en kuffert helt derovre. Ja. Den er nødt til at tage, bro. Du tager den der midt i. Ja. Bare få nogle flere. Er det ikke bare at dele os op, og så sige, at vi mødes... Så er det bare at tage alt, hvad der hedder kuffert og... Fuck. Ikke dø nu, bro. Nej. Holy shit. Holy shit. Men det er ikke koldt om natten mere nu. Nej, det kan selvfølgelig noget. Fuck. Et
close call. Men for ind i satan. Nice. Hvad mener den? Hvordan kommer vi derop? Jeg har et checkpoint flag. Lizzy? Ja. Jeg har et checkpoint flag. Ja, det kan du godt blive gjort. Bare gør det sikkert, du er jo sådan lidt unconscious, når du respawner, hvis det er. De er ikke glade. Den var næsten ude af banen, så jeg kunne slet ikke klatre op til den, så jeg kunne kun få fat i én ting fra den. Nå, satans. Og det er irriterende. Men det var heldigvis ikke et checkpoint, der kom ned til. Så der er også den plan, det var en rope. Det kunne også være nice. Ja. Det på det hele. Den vil du simpelthen lige over på. Den der brænder helt vildt. Brænder den? Den brænder helt vildt, bro. Fuck mig. Men hvor kan du ikke se det? Fordi jeg stod hernede, og den brændte ikke der. Ja, prøv du at se, om du kan. Det er fandme svært. Ja, nu falder lavaen selvfølgelig også. Du har det fornemt, min ven. Nej, den brænder nu, bro. Den brænder nu, den du er på. Den brænder. What? Nej. Okay. Fuck. Herover. Holy shit. Shit. Det her Sand 7, det er sgu ikke for sjov. Nej. Kæft, det gik lige. For så meget det brænder. Det er helt vildt. Ja, det var da fuldstændig inde i vulkanens øje, eller hvad man siger, agtigt. Bliver det ved, eller hvad? Jeg håber jeg sgu ikke. Hvor det bliver ved? Hvor det bliver ved? Det er jo helt sindssygt. Hvordan hoppede du ned på chainen, eller hvad? Ja. Men lavaen stiger jo. Åh nej. Oh shit. Nej. Det var spild af liv, det her. Vi ses. Nej, hvad? Hvordan overlever jeg ting? Jeg forstår det vitterligt ikke. Oh shit. Gå jeg væk herfra. Så kom over til mig. Her, bror. Her. Bro, det kan jeg ikke. Fuck sådan der. Jeg havde ikke noget energi overhovedet. Jeg var lidt død. Nå, for helvede. Hvorfor tror du, jeg sidder og skriver til dig? Er det dig, der skriver? Giv mig mad. Ja. Jeg har ingenting. Jeg har vitterligt kun en task. Men der er noget æg herovre. Ej, det gider jeg sgu ikke gå efter. Kan jeg da mærke. Der er en kuffert herovre. Kan vi komme over til den på en eller anden smadret måde? Nej. Eller hvad? Kan vi sgu nok godt.
flag. Jeg har sat mit flag derovre. Det kan også være, det er noget tid, siden du skrev det. Ja. I am on it. I am on it. Nej. Vi ses, mand. Ja. Ej. Brandnældel! Så hjælp mig nu! Det er fandme brandnældel, så. Ej, vi fik ærligt en chance mere, mand. Er det ikke længe da? Des. Jo. Fuck, det er rip. Ægte rip. Hvad så, mand? Brandnældel! Så hjælp mig nu! Ja, men jeg var nødt til at komme videre, inden det gik helt galt. Jeg skal over have den kuffert, der er nødt til jo. Jamen, det er easy. Du skal bare lige derover. Bare passe på, at du ikke falder ned. Jamen det er det, jeg skal bare lade lavand til at gå væk. Ja. Før skulle jeg lige have min brandskade til at gå væk, nu skulle jeg lige have lavand til at gå væk. Man har også bare lyst til at fyre en chain launcher for at komme der fucked over, altså. Ej, det er bare Man ved, at jeg kan bruge den senere. Oh shit, jeg tror familie, jeg ikke fik den der. Så var der noget af det mindste også. Hey, der er flere! Der er flere! Nej, let's go! Let's go! Sindssygt! Fuck, det er vigtigt. Kan vi lige få W i chatten, mine damer og herrer? Der er fandme Holy shit. flere! Bro, skal jeg tænde den? Ja, Okay. ja, nej. Nej. Den der fortified mod gik lige væk, da der var jeg hoppet. Ja, hvad den gør? Den beskytter mig fra at tage skade. Den låser bare min stamina bare. Bortset fra, at jeg stadig godt kan miste min stamina. Så du kan hoppe Men det ud er over et bjerg, uden der sker noget? Jamen, for jeg kan ikke tage skade. Altså, jeg kan ikke tage, så længe den lige virker, så låser den bare helt, men bare fra at miste noget. Så du kan vade Jeg igennem kan lava godt med brænde den? energi af. Ja, men den virker ret længe. Den virker jo 20 sekunder, ligesom en energidrik. Ja, det er da rigeligt. Ja. Kan det være? Du skal bare nedad der, og så over. Ja, Skal jeg ikke det? jo. Og så rundt om højre, og så over. Det er Stairway to Heaven. Eller Hell, ligner det mere, men stadig. Ja, det kan snyde lidt. Fuck, det er sygt, jeg fandt en flare, bro. Ja, lige på falderibet. Og det var den kuffert, du døde på vej over for at få fat i. Ja, det var også lidt uheldigt, vil jeg sige. Det laggede lidt, da jeg hoppede, så fik jeg ikke fat i den kæde der. Hvorfor siger du altid højre, når det er venstre? Jamen, han skulle da højre om. Højre om, det er den vej der. Venstre om, det er modsat. For eksempel, nu står han til venstre for det her, og så skal han op til højre. Det er ret simpelt. Jeg er nok nødt til at komme over på den der. Nej, bare over til højre og så op. Det kan du sagtens. Men lav... Nej. Derovre, eller hvad? Ja. På den der... Så der kan det? Ja, hvad mener du? Ja. Jeg kan ikke få det afstand her, bro. Det er noget Den er ikke langt. Hvorfor? Der er måske 2 meter. Okay. Fint. Ja, bro. Let's go. Og jeg har en fucking flare. Jeg har en chain launcher og en energidrik, altså. Ja, den har Jeg skal bare have noget med. Lur mig, om du ikke også... hvad fanden plejer der at være hul i den der? Lur mig, om du ikke også får fat i sådan en revival-ting igen. Det kunne være nice. Ja, det har været sygt. Så har jeg sgu også fået mange chancer. Selvom den siger, at man ikke kan blive genoplevet det her. Eller at man ikke bliver genoplevet.
Ja, ja, altså man kan få sådan en heldig ting, som der gør, at jeg kan genopleve dig, men altså det er jo bare... Det er også bare heldigt at satse på. Ja, ja, det er det. Der er ikke nogen garanti for det. Ellers så har jeg i hvert fald rigeligt her i kufferterne. Hvis jeg skal dele det med nogen. Og en cure all. Nå, Den er jeg heller ikke sur på. bare gå over og give den til mig, hvis det er. Ej bro, der er gode ting her. Sindssygt. Men jeg skal lige have... Jeg skal der... Ej, what? Min chain launcher. Den Den går i så- stykker. Den er i hvert fald Den ikke er brændt. brændt. Den er brændt, ja. Ja. Om der er Det en ved jeg mere. ikke. Skal jeg have den her? Ja, der er flere kufferter her. Sportstrik. Ej, den venter lige med at drikke. Det kunne være nice lige at få købet den. En grill. Vil du ikke have mælken? Vil du ikke drikke mælken? Det får du da også se noget energi af. Jeg tror sikkert, jeg gør, bro. Jo. Du vil lige så godt drikke den. Den ligger lige der. Ja, jeg drikker den, men altså, jeg tror også ikke, den gør meget energi. Nej. Så sgu den her. Sindssygt, mand. Og der er flere kufferter endnu. Ja. Og ræb skal jeg ikke bruge. Ja da, bro. Ja, Fuck, det hvor er OP. fucking OP. Jeg fyrer den her. Ej, hvad skal jeg gøre? Jamen, hvad skal du jeg cure føler det derinde? samme. Hvad skal du cure derinde? Jamen, det er det. Det er jo min sult kunne jeg cure, men det behøver jeg ikke. Nej, jeg har en airplane food, og det kommer til at gå hurtigt, når jeg har 2 af dem her. Ja, det er Og en chain bare launcher. skyde. Sæt den ene Det fast er på den bare anden, og fremad. så bare, jo. Bro, du får guldbånd nu. Får jeg også det, selvom jeg er død? Ja. Okay, pas på med at kalde den. Altså, ja, det er det. Nå ja, fuck, ej bro, du får aldrig det guldbånd nu. Ja, fuck, jeg vidste, jeg ikke skulle være død. Så vil han en lille museblæ på. To bøller her, der. Bedre, vi skulle ind for en Mr. Homie. Ja, tak. Skal jeg lige... ej. Bare lige med her. Fandme nice. Det er fandme nice. Fuck. Jeg har ikke lyst til at bruge den her første gang nu allerede. Bare for jeg ikke gider tage nogle chancer. Ja, lige præcis. Det er bare at gøre det, mand. Jeg gad ikke tage et hop, der det var lidt risky, altså. Det kunne fandme ikke svare sig. Nej. Jeg har jo 5 gange, jeg kan bruge den. Hvad lavede du egentlig sådan? Det gik noget tid før, at du kunne blive genoplevet. Det var bare, jeg glemte, at jeg kunne genopleve mig selv. Jamen, da jeg genoplevede dig før, så var du sådan, du må genopleve mig nu. Hvad? Nå, det var bare, jeg skulle lige ned og hente en kop kaffe. Ja. Vi får at blive helt klar til at blive genoplevet. Ja, lige præcis. Ja. Oh shit. Det er lidt spændende her. Det håber det jo egentlig ikke, hva'?
Sygt, at min tjenlån til min rygsæk bare var blevet brændt. Jeg tror, jeg skulle prøve et lille use med den her. Oh shit. Fuck. Okay, jeg brænder ekstra lige her. Og så kuffer det heroppe også. Det er sgu lige en hidrik på. Ja da. Nice. Altså, jeg vil gerne have den her med jo. Det kan jeg ikke. Åh nej. Nå. Jeg har 3 af dem her nu. Det er sindssygt. Altså, den er jo home. Nej, jeg er ikke sikker på, at vi klarer den. Den skal ikke home med nu, nej. Nej. Nej, hvad fuck? Bro, har du kukket den? Har du kukket energidrikken? Nej, jeg har ikke. Hvad fuck, så er den blevet kukket i min taske? Ja, det må være varmen. Fuck, mand. Shit, det var det, jeg var mest hele runnet der. Åh, satan da. Fuck, man. Shit, det var ved at koste runnet. Jeg var sikker på, at det var en, jeg har fået fra dig der, som du havde kukket i forvejen. Ja, men 20 tror hver mand stjæl. Jamen, det er det. Den skal den er brugt, den her. Altså, fuck, sådan der. Fuck, hvor sygt, det var ved at koste runnet, bro. Det er fandme været noget lort. Hvad er det fandme? Hvad fanden? Hvad laver du, bro? Jeg prøver lige at finde ud af, hvorfor jeg ikke kan skifte kamera. Jeg fandt ikke, du har investeret i vores run. Jo, jeg er sygt investeret, det kan jeg love dig for. For at fucking guldbånd efter det her. Ja. Godt, det er Busy, som har morvåbnet, og ikke dig. Morvåbnet. Jeg skal lige finde ud af noget her. Hvor fanden virker det ikke herinde så? Nå. Vi er da ved at være der. Ja, vi sgu. Hold kæft, man, det var spændende den der energidrik sprang i luften. Ja, for helvede. Ja, men kiggede du ikke på, kan man ikke se det på den inde? Jo, det kan man da godt, det tænker jeg ikke over. Bro, vi har den. Det er sindssygt, det er sindssygt. Jeg sæt 7. Sindssygt! Man kan ikke bruge den der på, det er sådan noget. Jeg vil bare kunne se lorte gameplay. Ja.
Det er godt nok. Jamen, det siger det. Kasper. We at the peak. Vi har den bare. Vi har den bare. Ascent 7. Let's fucking go. Meine Damen und Herren. Kæft, mand. Det føles godt. Fuck, det er nice. Rigtigt. Så kan det ikke blive svært, det er jo. Ej, det er fandme godt arbejde. På en time og 14. Det var lige før vi tog den hurtigt. Det kan også bare lodret op der, mand. Ja, for satan. Det er fandme godt arbejde. Ja, tak. Nå, jamen så har vi klaret Ascent 7. Jeg tror ikke engang, vi har klaret Ascent 6 endnu. Jamen, den har du så også klar nu. Du får begge sash nu. Nå, jamen, så skulle vi bare være startet med det jo. Sindssygt. Så har du både fået sølv og guld sash. Jamen, det er jo luksus. Det er jo luksus. Hold kæft, den klæder dig. Gør den det? Ja, den gør så. Så kommer man og se den i spejlet. Jeg er fandme også glad for ham. Wow. Hold nu kæft. Ja, så tog jeg sendt 7 scouts her. Ja, okay. Nej, det havde været sejt, hvis jeg lige landede den også. Ja. Ja. Nå, jamen fedt. Altså, vi har gennemført spillet på det sværeste, det overhovedet kan være. Woohoo. Kæft, det er nice. Jamen, jeg kan ikke få mine hænder ned. Ej, jeg tror, det ligner, at jeg har tisset i bukserne, gør det ikke? Jo, det gør det. Nå, jamen sindssygt. Godt Tak for arbejde. Discord. Ja. Nå, jamen fedt, venner. Easy peasy. Nå, jamen sindssygt, venner.